er det mig, der får skylden, eller hvad? Hvem bor der nede? Hey. Er det ikke det? Håber jeg. Jeg synes, det gik i barmen. Det er typisk. Så jeg løb. Prøv at drenge. Vi skal sove nu. Hvornår skal vi op i morgen? Klokken 7, tror jeg. Vi skal være herude kvart i 8. Ja. Vi skal også have morgenmad. Og nu morgenmad. Er det bacon? Er det bacon? Der er masser af bacon, drenge. The 2 tons of fun. Hans, jeg vil godt have, at du siger til kameraet nu, at du tager en øl, og så går du i seng. Jeg vil godt have, at du siger det i kameraet nu. Klokken den er 11, jeg vil godt have, at du siger, at du går i seng. Jeg tager en øl, og så går jeg i seng. Bare efter. Ja, da. Vi har et vidne herovre. Hvad siger du? Tror du på ham? Tror du på ham? Nå, nu går han i seng. Der er også grønt ind bag baren. Nu skal jeg finde en bartender. Nå, jeg må sgu have abstinenserne. Det lukker klokken 11. Nej. Ja, det var det, Lars. Så okay. Her skal vi tage os ud i bil og tage whisky. Yes. Vi skal se, hvis vi kan købe det her. Og det var sjovt. Velkommen til Hopland. Vi gerne lære jer at stave. Vi kender en meget god fodboldklub, der hedder HB. Sådan kan man skrive HB. Nu kan Ejdo gå og vise jer, hvordan man skriver HB. Først skal man have et H. Der kan man se. Der var et H. Og vi bruger forskellige farver, så bliver det mere spændende. Ej, var du dygtig, Ejlgur? Ja, og vi laver sådan en sjove, at vi sætter B'et fast sammen med H'et, så vi har to. Altså kun én i stedet for to, ikke? Så siger vi, der kom én. Det forstår jeg overhovedet ikke, det du sagde, men... Jo, vi skriver H, og så i stedet for at skrive et enkelt B ved siden af, så tager vi og laver B'et sammen fast med H'et. Ej, han er altså så smart, ham der, Ejlgur. Der kan man bare se. Ej, det ser da pænt. Så står der HB. Ja. Nu skal jeg lære jer, hvordan man skriver IP. Det skal jeg så fortælle jer her. Men først skal vi lige se en film. Denne film handler så om lille... Pingu. Pingu. Du, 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 du. På en rejse sammen med sin lille ven. Pingvine. Og tilbage til IP. Vi har lige en advarsel først, at man skal være under 3 år. Det betyder så det, at alle jer, der ikke har 3 år endnu, I må desværre ikke kigge. I må vente til de voksne børn. Jeg kan bare sige, at de kan skride. Ja, det må så tage og skride. Men IP, der starter vi i hvert fald med et I. Et I, det kan både være den der vej, og det kan også være den der vej. Den der. Så laver jeg et B. Men Ejlgur, jeg laver det ikke helt på samme måde. Ikke på samme måde. Gjorde det B. Hold da. Jeg har tænkt mig at prøve noget helt andet. Noget helt andet? Det lyder meget spændende. I dag vil jeg prøve at ikke sætte det fast ned i Lego-pladen, Iron Man. Er det rigtigt? Så har vi bare lavet det i 8 år. Nu går I væk fra Lego-pladen. Der er stor opstand til.
kan du se det der, Ejlgård? Ej, hvor er det flot, det der. Åh, oh, det er jo oprør i hopla, det der. Ja. Du går ud over Lego-pladen. Det gør jeg. Nu kan du tro, det bliver sure. Jeg er ked af, hvis der er nogen af jer, der ikke... Gør ikke det her derhjemme, børn. Vi kan også sætte et vindue foran. Så bliver jeg ked af det. Jeg vil hellere være glad. Oj, oj, oj. Nå, vi zoomer ind på Corvis stol og siger tak for i aften. Tak for i aften, børn. Det var virkelig hyggeligt. Jeg håber, jeg er hyggelig. Har du haft det godt, Alkmaar? I hvert tilfælde. Det har jeg i hvert tilfælde også. Vi ses næste gang. Så er der tøj til næste måned i Dreamhouse. Ej, da. Det er sgu ikke sjovt, det her. Hvor står en søde på det her? Prøv at se, men vi har fået pilgrim. Hvad? Nå, fuck you. Vi har fået pilgrim. Hvad er det for noget? Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Pilgrim. Jeg er krem til at stikke op. Solbriller for helvede! Solbriller for helvede! Det mangler jeg lige. Så hørte Corfits ordet solbriller? Åh, det er en nice story. Hey, they're different. Hey. Jeg har en ung med fire poter og en på hver sit ben. Og bag og sidder Helen der og vipper. Lover du? Lover. En hund kan gå i skole og lære en masse ting. Kæft for det rock and roll, det her. Det troede jeg egentlig ikke, at de kunne. Se 1, 2, 3. Man kan befinde okay. Alright. Everybody, come on. Hello. Ja, det kan jeg slet ikke holde ud af på. Hvorfor næste?